Hvad hedder du? Hej, jeg hedder Mark. Hvad med dig? Jeg hedder Anna. Hvor kommer du fra, Mark? Jeg kommer fra Polen. Og du? Jeg kommer fra Spanien. Hvor længe har du været i Danmark? Jeg har været i Danmark i 6 måneder. Hvad med dig? Jeg har været her i 3 måneder. Kan du lide at bo i Danmark? Ja, det kan jeg godt. Det er et roligt land. Folk er venlige. Men sproget er svært. Ja, dansk er ikke let. Men vi øver os hver dag. Hvor bor du? Jeg bor i Aarhus i en lille lejlighed. Og du? Jeg bor i København sammen med min kæreste. Arbejder du eller studerer du? Jeg arbejder. Jeg arbejder på et lager. Hvad laver du? Jeg studerer dansk og arbejder deltid i en café. Kan du lide dit arbejde? Ja, jeg kan godt lide det. Mine kolleger er søde. Det er vigtigt. Har du familie i Danmark? Nej, min familie bor i Polen. Jeg taler med dem hver uge. Savner du dem? Ja, det gør jeg. Især min mor. Og du? Min søster bor her i Danmark, men mine forældre bor i Spanien. Hvad laver du i din fritid? Jeg kan lide at gå ture og drikke kaffe med venner. Jeg lærer også dansk derhjemme. Ser du danske film eller serier? Ja, nogle gange. Det hjælper med sproget. Hvad kan du lide at lave? Jeg spiller fodbold og går i fitnesscenter. Og jeg øver dansk med en app. Hvad synes du om vejret i Danmark? Det er koldt og blæsende. Ja, især om vinteren. Men om sommeren er det dejligt. Har du danske venner? Ikke mange endnu, men jeg prøver at tale dansk hver dag.
Det er en god idé. Vil du blive i Danmark i fremtiden? Ja, måske. Hvis jeg finder et godt arbejde. Jeg vil også gerne blive her nogle år. Det var hyggeligt at tale med dig. I lige måde. Vi ses. Vi ses.